dag, eller faktisk ikke i dag, fra en uge siden, der rundede vi 1000 subscribers på Trøflen kanal. Det skal fejres, men er basketball, fordi jeg er faktisk på ferie lige nu, så jeg er i et sommerhus, jeg filmer med min telefon. Og jeg skal, vi har købt en bold, og så har vi købt et net, og så skal vi, vi, når jeg siger vi, så mener jeg, fordi jeg er lidt lonely. Men jeg skal kaste efter det der net der, og det er jeg pissevildt til. Det var ironisk. Men jeg synes, vi skal gå i gang. Tak, så ind. YOLO! Men så også lige ondt i røven. Forsøg nummer 100. Nu kommer det. Så det er 9. 2 skulder. Two thousand years later. Der er lige boldskift med en flad bold, fordi jeg skød den væk. Ronny. Det var simpelthen hele videoen for den her 1000 sub special. Håber I kunne lide den, så smid et like på den, så ville det blive fantastisk. Men ellers, så ses vi bare i næste video. Ej, det ved jeg faktisk ikke. Wow!